Martin, Thomas, Danny, Martin, Michael og Niklas. Ja, det er navnene på de friske drenge, der repræsenterede Ishøj Motorklub ved DM i Kors i Odense den 13. og 14. september. TV-fotografen Mogens Laursen var med og har produceret dette indslag til TV Ishøj. Torben Nielsen, du er leder af Ishøj Motorcenter. Nu er vi sammen igen. Det er et par år siden. Sidst, der stod vi oppe under nogle præsendinger på jeres røde bil. Kan du huske det? Det var jo regnvejr. I dag der skinner solen fra en skyfri himmel. Er det på nogenlunde samme årstid? Og hvad laver I her i Odense? Jeg kan godt tydeligt huske den vandpantomime, vi havde derude sidste gang. Det er jo den diametrale modsætning i dag, hvor solen skinner, og det er kanonvejr. Det er samme årstid, og vi er herovre med 6 drenge, der kører et Danmarksmesterskab. Og indtil nu har de gjort det rigtig godt. De har så været med i 3 kvalifikationsløb i forårssæsonen, og er blevet kvalificeret herop til, og har kørt i går lørdag, og har placeret sig rigtig godt op. Der har været en masse forarbejde foran her. Det er faktisk gået de sidste 3 uger med at skrue krosserne og gøre tingene klar. Så det er ikke bare lige at fyre det af på 2 dage. Der er en masse forberedelse på. De der unge mennesker, jeg er med herude, er det dem, man har læst om i Sydkysten og sådan noget? Der ligger racer på ude på vores stier der? Nej, absolut ikke. De unge mennesker, vi er med i dag, det er faktisk de unge mennesker, der kommer ned hos os hver dag i vores åbningstid. Og de får i hvert fald brugt deres kræfter ned hos os, og får deres fartglæde tilfredsstillet ude på vores baner. Og det er der i hvert fald så rig mulighed for, med en åbningstid fra tirsdag til fredag fra 13 til 22, og så hver anden weekend også fra 10 til 17. Så der er masser af tid til at få raset ud og få brændt det benzin af, man har i blodet. Vil det sige, at man har... Altså, de der, der kører ude på vores stier dernede, de må være knaldgode til at køre på knallert, fordi de kører utrolig stærkt jo. Er det nogen, I kan bruge ned hos jer? Det kan vi sagtens. Altså, muligheden er at komme ned til os og kigge på, hvad vi er og hvad vi har, og så komme ud og køre noget cross, og så bruge sine kræfter og sin fartglæde derude, i stedet for at ligge og køre på vores stisystemer i kommunen. Så det vil jeg da i hvert fald opfordre alle dem, der har noget benzin i blodet og ligger og farer rundt på stierne, om at komme ned og kigge til os i stedet for. Torben, får vi nogen på skammen i dag? Indtil nu, ja. Der har vi en anden plads i klasse 3A. Martin Olsen, som har gjort det godt. Det er hans 3. eller 4. DM, han er med til. Så nu er han ved at nå toppen, og forhåbentlig bliver der oppe et stykke tid endnu, så der måske også ryger en førsteplads af i de kommende år. Nu må vi se, men vi er meget godt tilfredse, og han har kørt rigtig flot i dag for at få den anden plads der. Det koster nogle penge at køre på sådan nogle maskiner der. Jeg kan forstå, at nogle af maskinerne, det er de unge menneskers egne. Men I har også nogle i klubben. Hvordan kommer de til veje? Ja, vi har nogle crosser i klubben, og vi har også nogle go-karter. For vi kører selvfølgelig også go-kart nede hos os som et tilbud til de unge mennesker. Og vi har omkring 20 crossmaskiner og nogle 30 go-karter, som man har mulighed for at komme op og køre på.
og kan låne. Det koster 80 kroner om måneden at gå op hos os. Så det er jo sådan set ret billigt for utrolig meget åbningstid. Og en masse gode oplevelser, såsom for eksempel DM i cross, go-kartløb, Sjællandsmesterskab i cross kan vi køre her om 14 dage. Så der har vi også store forventninger til. Og så en masse gode kammerater, man får op på motorcenteret. En crosser, en privatejet crosser i 50 kubik, koster omkring de små 20.000 kroner. Skal man så op og køre noget 80 kubik, så kommer vi altså op i et beløbsstørrelse, der siger noget med lidt over 40.000 kroner. Så det er mange penge, at de investerer i deres fritid, men det er altså også det, de gør, og de bruger al deres fritid på cross eller go-kart. Torben, de maskiner, som klubben har, er det nogen, I køber færdigt, eller er det nogen, I selv smider sammen, eller hvordan foregår det? Nej, maskinerne, det er stel, vi køber, eller stel med motor, og så piller vi de store motorer af, og så bygger vi eventuelt en 50 kubiks motor ind i. Og det er børnene så med til at gøre også, og så kommer de ud og kører på den crosser. Så der bruger de måske en måneds tid til at bygge sådan en crosser op. Nu har jeg set de der, og det kan seerne også gøre, de kan se, at de kører sindssygt stærkt i de der maskiner. Er det selv de unge mennesker, der skruer på det der, så de kan løbe sådan? Ja. Børnene vedligeholder selv deres maskiner med hjælp fra os medarbejdere, der går hernede. Men vi bliver som regel kun tilkaldt, når man har været der et års tid i nødstilfælde. Fordi at, så har man ligesom fotograferet de ting, der skal skrues på dem og få det lavet selv. Så man får nogle mekaniske færdigheder nede hos os, som der også udspringer i, at mange af vores drenge de, får en videreuddannelse inden for metalindustrien. Tak skal du have, Tom. Til Danmarks Mesterskaberne i cross. Der har jeg også fundet næstformanden for kulturelt udvalg i Ishøj Kommune. Henrik Olsen, hvad for dig til at tage herover sådan en rigtig flot søndag? Jamen, det har jeg gjort lidt af interesse, fordi jeg er kommunens repræsentant i bestyrelsen på Ishøj Motorcenter og har siddet der nu snart i 2 år og har fulgt det arbejde, som dels klubmedarbejderne laver, og dels også, hvad de unge går rundt og laver nede på motorcenteret. Og der fungerer et rigtig godt samarbejde dernede, og ledere, og så de unge imellem. Så det er lidt intentionen for, at måske kunne få et godt resultat, og jeg tog med herover og så, eller ser det i dag her. Hvad er kommunens fremtidsplaner? Kan man røbe noget om det? For Ishøj Motorcenter? Det kan jeg godt. Altså, vi arbejder enormt meget på, at vi får en ny go-kartbane nede ved Ishøj eller Motorcenter. Vi er faktisk for 14 dage siden over at kigge på en, vi godt kunne tænke os at få lavet over på Ishøj Motorcenter. Men det kræver så en udvidelse af banen, og den bliver så det, vi ønsker, cirka 600 meter lang. Så vi har store fremtidsplaner med de unge og nede på Ishøj Motorcenter, der har vi. Det vil sige, at Ishøj Motorcenter, som også Torben Nielsen han har fortalt, det er både motorcykler og go-karter og det slige ting. Jeg kunne forstå, at centret dernede, de bygger selv deres maskiner, men hvor kommer pengene fra? Altså kommunen giver jo cirka et tilskud på 260.000 om året til drift og vedligeholdelse dernede. Og så går vi så ud og får nogle sponsorater forskellige steder rundt i kommuner og forældre, som
som har nogle arbejdsgiver, som måske også vil sende lidt penge i det. Så vi er meget, meget glade for den opbakning, der er også fra forældres side. Så det synes vi, det er rigtig godt i øjeblikket i hvert fald. Nu ser vi jo, der har været noget aløj, og der er bygget en masse barriere og sådan noget på stierne nede i Ishøj. Nu siger Torben, at alle de der unge mennesker, de skulle tage og komme derned og køre noget motocross og noget go-kart og sådan noget i stedet for. Vil det ikke også være billigere for kommunen, i stedet for at køre og lave alle de der vejspærringer? Helt afgjort. Vi så meget gerne, at der var mange af de unge, der godt kan lide at køre hurtigt. At de ligesom fik afløb for deres fartglæde, altså den måde, jeg får fartglæde på, at de så kom ned på Ishøj Motorcenter og ligesom fik afløb for deres aggressioner. Så absolut. Det vil spare kommunen for mange penge, men det er nok nemmere sagt end gjort. Vi kan jo håbe, der er nogle af dem, der ser det her, og så måske har lyst til at blive Danmarks bedste en dag. Det kunne være rart. Vi er altid modtagelige for medlemmer. Vi kan være omkring 80 medlemmer nede på Ishøj Motorcenter, og vi er omkring 70 lige i øjeblikket, så alle skal være velkommen til at komme ned og se, hvad der er i hvert fald. Det er helt klart. Tak skal du have. Marianne Snelling, er det rigtigt udtalt? Du er formand for Forældreforeningen nede i Ishøj Motorcenter. Hvad består dit arbejde? Jamen, det består i at holde styr på klubben og sørge for, at medarbejderne gør det ordentligt og har nogle gode rammer for børnene dernede. Det er det, vi laver. Sørge for, at de har nogle gode fysiske rammer og sådan ting. Er det noget, der koster mange penge at være medlem af sådan en forældreforening der? Det koster ikke med penge at være medlem af forældreforeningen. Altså, vi betaler vores kontingent hver måned, men det er ikke noget, der koster noget. Det er at være aktiv medlem på børnenes vegne, som forældre støtter op omkring børnene, når vi er ude og i klubben. Helle Olsen, du er også med. Er det dig, der er formand for Frikadelle Pølse Mageriet, der lige har været i gang her? Det kan man sådan set godt se. Jeg har stået for madarrangement og fået det hele til at fungere. Så har vi så delt med forskellige madting, som vi har haft med ud til de forskellige forældre. Og det styrker jo sammenholdet blandt forældrene og børnene, at vi er så aktive med i det, som vi er. Hvad koster det at have et barn til at dyrke motocross? Ja, altså det koster 75 kroner i kontingent om måneden per barn. Og 80, er det er stedet til 80 kroner nu om måneden. Og så skal de jo så selv betale reservedele og det slinge. Og det kan jo altså hurtigt komme op måske i nogle 1000 kroner, hvis det er, at det hele lige pludselig ramler. Og man er så uheldig, det går i stykker samtidig. Men hvis nu man har flere børn. Jeg ved, der er nogle af jer, der har to børn. Nogle har et barn. Hvad koster det på årsbasis sådan i snit? Slag på tasken. Det koster en 20.000. Ja,
20-30.000 per barn. Hvordan får man skravet alle de penge sammen? I er jo herude. Jeg tror, man skulle have fritidsjob så. I er jo med her. Det er jo ikke første gang, jeg er med. Og I er altid med, I to. Ja, men vi gør det for vores børns skyld. De har brug for opbakningen. Ja. De har brug for, at vi er der. De har brug for at blive serviceret efterløbende, få lidt trøst og vise, at man er der. Uanset hvor man havner på listen, så er det vigtigt, at man er der, og vi giver dem en skulderklap, ja, når det er. Ja. Det vil sige, selv med, at det ligner sådan nogle, nu siger I børn, jeg sørger med, at det er børn, men det er jo store unge mennesker, store og stærke og hårde i filten, for ellers så høvler man altså ikke rundt derude i 20 minutter. Og får nogle gevaldige tæsk. Er det den der moder, kærlighed, medfølelse, der øger det der? Fordi at, ja, det ved jeg ikke. Jeg ved faktisk ikke, hvad jeg skal sige mere, men jeg synes, det er en utrolig måde, I behandler jeres børn på. Er de bløde, de der stakkels hårde negle, vi sådan ser? Selvfølgelig er de det. Ja, det må man sige ja til. Husk og lov har de der følelser. Der er ikke kun hårde negle, der kører rundt derude. Der ligger også følelser bag. Thomas, du har været med til DM her i Odense i dag. Hvor mange gange har du været med til det? Jeg har været med 2 gange. Hvornår blev det første gang? Det kan jeg ikke huske. Det var ikke så godt. Det var ikke så godt, okay. Så er det gået meget bedre i dag, kan jeg forstå. Ja. Hvornår blev det det? Jeg blev nummer 6. Det er rigtig flot. Jeg har lagt mærke til, at når nu I kører derude, så står I meget op. Kræver det utrolig meget kondition, gør det ikke det? Jo, det gør det. Træner I noget konditionstræning? Ja. Og hvor meget? Det er rimelig meget. Er du tilfreds med din placering i dag? Ja. Jeg ved, I skal til sjællandsmesterskaberne her om 14 dage. Hvordan tror du, det går? Jeg tror, det går bedre. Jeg vil ønske dig rigtig hjerteligt tillykke med sjældpladsen i dag, og held og lykke. Tak. Her der kan I så se et diplom. Der står Anny Nielsen. Men det er en trykfejl. For foran mig her, der står nemlig Danny Nielsen. Danny, hvordan er det gået dig i dag? Jeg synes, det er gået virkelig godt. Så det er mit første DM i dag, så jeg synes, det er gået meget godt. Hvad nummer er det, du er blevet? Nummer 5. Og hvad er så nu 14 dage til sjællandsmesterskabet? Der bliver jeg helt klart nummer 1. Det glæder vi os eddermame til at se dig. Held og lykke. Tak skal du have. Mange tak. Så er der Martin. Martin, du er jo en gammel rotte i det her, til trods for, at du kun er 14 år gammel. Hvad er det, der gør dig så god? Er det noget, du har i generne? Kører din far eller mor, eller hvad? Hvor kan det være, du bliver så god til det der? Fordi jeg har kørt i rimelig lang tid, snart i 5 år, ikke? Og så ligger man og træner op på banen sammen med alle de store, så bliver man selvfølgelig også bedre. Og tør at skubbe lidt mere, fordi de store, de også skubber meget. Vil det sige, at du var 14 år, du har kørt i 5 år? Det skal jeg til at regne. Så startede du, da du var 9 år? Ja, sådan cirka. Passer meget. Jeg kender nogen, der har ikke engang lært at cykle på det tidspunkt. Så er jeg bare heldig, at jeg kan finde ud af at køre cross. Martin, du har selvfølgelig også været med i dag. Du sidder med sådan en fin, så vi kan finde den dernede. En fin pokal. Hvad nummer er du blevet i dag? 2. Det var rigtig flot. Hvad med det om 14 dage til sjællandsmesterskabet? Så skulle jeg jo meget gerne blive nummer 1. Jeg må jo håbe, jeg bliver i hvert fald. Det håber jeg på, at det bliver i hvert fald. Det høres dig. Held og lykke nu.